Hej. Du er fræk i dag. Må jeg ikke komme og forstyrre jer nu? Sover I? Sover I? Jo, er du så fræk i dag? Fedt. Pixeline. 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 Kom nu. Hvorfor er I så underlig i dag? Hvad sker der? Pixeline, kom herhen. Kom hen til mor. Kom så. Kom så hen til mor. Ja, I skal renses i dag, det ved vi godt. Kom så. Hvorfor er I så? Er det fordi hun tror, hun skal have unger, den lille fedebold? Hver gang du kommer i det der humør, Pixeline, så går der kage i det herude. Ja, rolig. Hold så op. Bisse. Så. Sit. Eller de kommer med resten. Sit. Sit. Gå så op, Pixeline. Pixeline, gå så op til din... Og Cookie, du går med op, så... Nej, du skulle ikke hugge hendes plads. Nå, det er nok bedre, jeg går over. Det bliver bedre, når I bliver renset. Så er det væk. Ja. Så. Kom her. Plejer at være så søde. Hvorfor er I så dumme i dag? Så. Nej, det er I heller ikke. Det. Ved du hvad, Pixeline? Altså, når du får de der forårsfornemmelser, så går det hele kuk her. Du bliver nødt til at fjerne det. Den rede der. Ja. Skabpige. Så. Cookie. Skal du så gå ned? Fanden. Bildes dig ind. Så. Skal du ikke blive jaloux? Så, hen med dig. Så. Nå, det var godt. Jeg skal være sød.
har vi nu fået den idé, at vi skal have unger igen. Hva? Ja, du kunne godt se sådan ud, så fed som du er, men du er det er det altså ikke, lille frøken. Du ser ud, som om du har set et spøgelse. Ikke pjuske. Og du skal selv lære at holde på din værdighed her. Ja. Pixeline. Oha. Det er ikke sådan. Hvad er der med dig, Cookie? Kom du lige i skræmmekrogen? Ja. Kom du lige i skræmmekrogen? Kom så her. Kom så her. Nej, kom nu herhen. Din lille butterbasse. De er søde. Se den fine lokke, du ellers har fået der. Ja. Cookie.